fingre. Det er ret mange. Det er rigtig flot natur. Skal vi prøve at se nærmere på det? Jamen, hallo! Så kan I bare tage mig i børn, og så svinder I bare noget brand. Jeg hovedet mig en fyrer! Det er godt, børn. Så kan I bare tage mig. Nå, lad os komme ind. Hvad laver du? Ej, gå lige væk, ikke? Kig lige væk. Det vil brænde. Der. Det der. Der. Jeg er ikke særlig tryg ved at ligge på jorden. Nå ja, skulle vi ikke lige huske at finde laderen? Jo. Kom. Se! Det er en solar plexus svamp. Den er meget sjælden og meget gul.